Peter Hansen, byrådsmedlem for Venstre i Randers. Jeg har ladet mig fortælle, at den her kritik af Torben Østergaard, synes du, er skudt lidt forbi. Hvordan det? Jamen, jeg er helt med på, at Nordic Waste har det fulde ansvar. Og det er sket her, det er det ingen tvivl om. De har det objektive ansvar. Og det ansvar, det ligger hos ledelsen i virksomheden, og det ligger måske i bestyrelsen af virksomheden. Det ligger ikke hos aktionærerne. Og her er det tale om mand, at Støttler, der har en del aktier i den virksomhed, de har ikke haft noget med driften at gøre. De har ikke haft nogen indflydelse på, hvad det er foregået der. Så derfor mener jeg ikke, at det er i orden at sige, at de har et ansvar. Men Torben Østergaard Nielsen har jo altså de her over 75% af stemmerettighederne i Nordic Waste, og man har jo det her princip, at forureneren betaler, så har han vel en eller anden form for ansvar? Jamen, forureneren betaler, det er et godt princip. Forureneren, det er virksomheden Nordic Waste, og at ham der Østergaard, han så har nogle aktier i, og han har så mange aktier, så han har kunnet indsætte en bestyrelse, men han har ikke selv deltaget efter min indsigt i noget som helst omkring den her. Og lad os bare lige prøve at stoppe op og tænke, det var i 2021, der havde han en 8% af aktierne i, så var det vist i 2020, at han øget til 75% af aktierne. Jordskred, det begyndte i 21. Lad os nu forestille os, at han ikke havde købt flere aktier i den virksomhed. Vi ville stadigvæk have fået jordskred. Men en ting er, at han ifølge dig ikke har ansvar for den situation, der er opstået. Så kan vi jo vende blikket mod ansvar for at håndtere det, når det så er sket. Den mulighed, man jo har som ejer af en virksomhed, er at skyde yderligere kapital ind i virksomheden, for at den kunne bidrage i højere grad til at løse problemerne efter sig. Det har han valgt ikke at gøre. Hvad mener du om det? Jamen, det er en klog forretningsmæssig disposition. Det er helt tydeligt, at det vil være en vældig, vældig dårlig forretning at skyde flere penge i det her virksomhed. Aktionærerne, de har allerede tabt alt det, de har skudt i virksomheden. De har tabt en rigtig, rigtig god forretningsmulighed, at det efter min vurdering er 300 millioner værd. Og jeg forstår også, at nogle datterselskaber, de samme aktionærer ejer, de har også tabt en del penge. Du får et spørgsmål. Vi har et panel siddende her. Jakob Kvist har et spørgsmål til dig. Og nu er det jo ikke, for det første, jeg kan ikke helt se, at det skal være en forretningsmulighed at påtage sig et moralsk ansvar, men hvis vi ligesom frikender Torben Østergaard, hvad er dit eget ansvar? Vi har hørt tidligere i dag, at kommunen bærer måske et større ansvar, end man har troet, og at byrådet har været advaret i flere omgange og hen over flere år, uden at foretage sig noget. Er det så din skyld, det der er sket? Det går rigtig mange fortællinger om, hvem det har ansvar og så videre. Lad os lige få tingene på det rene. Nordic Waste, de drev 2 aktiviteter. De drev en jordrensningsaktivitet, og der ligger det en sæt godkendelser, miljøgodkendelser og en lokalplan. De drev efterbehandling af en lergrav, og der fik de en dispensation fra Region Midtjylland. Det er regionerne, det bestemmer over råstofkravene, til at fylde op med 7,2 millioner kubikmeter ren jord og lettere forurenet jord. Altså noget, det svarer til havejord. Og det er noget jord, der ikke skal behandles. Og i tilknytning til den paragraf 52 dispensation, der gav Randers Kommune en miljøgodkendelse. Ingen af de to, hverken dispensation eller miljøgodkendelse, har været politisk behandlet, og ingen af de to dispensationer, godkendelse, indeholder vilkår i forhold til jordskred. Men nu er det jo ikke forbudt for en byrådspolitiker, hvis der kommer en advarsel fra en borger, eller hvem det måtte være, at spørge ind til en sag, om alt er foregået ordentligt, og om tingene i forvaltningen er foregået efter bogen. Det er jo blandt andet også derfor, man har et byråd. Har du gjort det? Jeg har ikke spurgt ind til det, fordi at, jeg er ikke geolog, og har faktisk ikke været ude og se stedet. Jeg har tillid til, at de personer, der er ansat i forvaltningen, at de leverer det beslutningsgrundlag, at jeg selv har et behov for. De har på et tidspunkt, hvor de fik 30 spørgsmål forud for vedtagelse af en miljøgodkendelse omkring jordrensningsaktiviteten, ikke omkring
det her jordtip. Der blev det blandt andet spurgt 2 spørgsmål. Er det risiko for jordskred? Og forvaltningen, de svarede så, nej, det er det ikke. Men det var i kontekst af miljøgodkendelsen, der ikke omfattede det store bjerg af jord. Poul Madsen har et spørgsmål til dig. Ja, nu bliver jeg selvfølgelig sådan lidt grov, måske, kan man udlægge det som. Men jeg synes jo, du sidder og fralægger dig ansvaret så meget, som du overhovedet løber væk fra det ansvar, som man også som politiker må have i sådan en sag her. Det er egentlig konklusionen, det kan være det også din egen konklusion, det er, at vi kan ikke stole på vores lokalpolitikere, I kan ikke håndtere sager af den her karakter. Er det ikke sådan, som vi må udlægge det her? Nej, det er det ikke, fordi det her, det er egentlig en fuldstændig banal sag, at det der er sket, det er, at det i 2018 ikke var nogen, der havde evnen til at forestille sig, at det her, det kunne ske. Og hvis du ikke har evnen til at forestille sig, at noget kan ske, så begynder man ikke at undersøge det nærmere, så undlader man at hidkalde nogle eksperter osv. Og derfor blev det givet en dispensation uden vilkår i forhold til jordskred, og det samme med godkendelsen. Faktisk talt regionen i et af deres vilkår, den henviser til, at jorden skal bruges i overensstemmelse med efterbehandlingsplanen. Og går man ind og ser på efterbehandlingsplanen, så viser den sådan grafisk, at jorden den skal trækkes op mod bakkekammen. Og når man ser det nu i bagklogskabens ulidelige klare lys, så kan man jo nok se, at det er jo helt galt det her. Det var der bare ingen, at det kunne se dengang, og at bebrejder ikke nogen af vores ansatte i forvaltning, at de ikke har set det. Og altså, så må jeg bare sige, at som politikere, vi er ikke geologer osv. Vi beslutter ud fra den viden, vi får forelagt, det beslutningsgrundlag, vi får forelagt, og så kan du kalde det ansvarsfraskrivelse, at vi ikke evne os selv at gennemskue, at her var det et problem. Det kalder jeg ikke ansvarsfraskrivelse. Det er bare en konstatering af, at det er sket noget, som ingen af dem, at det egentlig har kendskab og ekspertise i sådan nogle ting, har forestillet sig kunne ske. Og dem, at det kunne have forestillet sig, de er ikke blevet bragt på banen, fordi som jeg sagde, man så det ikke som et problem. Og derfor har vi politikere ikke reageret på det, fordi vi har ikke haft noget at reagere på. Og i øvrigt på sagen behandlet fuldstændig Så vi står faktisk, hører jeg dig sige, med en af Danmarks største miljøpotentielt, i hvert fald katastrofer rigtig længe. En kæmpe skandalsag, som har enorme omkostninger for det her samfund de næste lange stykke tid. Og ingen har gjort noget forkert. Ingen har noget ansvar. Det er sådan, vi skal forstå det. Det kan du godt sige det på den måde. Noget skulle have været gjort anderledes. Men jeg vil ikke pege på, hvem at det skulle have gjort noget anderledes. Det er så let her i bagklogskabens lys at sige, jamen hvorfor sidder I og giver nogen til dispensation og godkendelse, uden at tage hensyn til det her. Men altså, det er jo det, der er sket. Det er jo ingen, der har haft interesse i det her. Og det der med en potentiel stor miljøkatastrofe, altså i betragtning af, at det mere eller mindre er gammel vildajord, det er noget forfærdeligt bøvl, og rent lokalt, der ødelægger det miljøet. Men altså, så er det heller ikke værre, fordi det er stort set ikke noget i det jord, at det kan skade ret meget. Men det er vel en del af processen med at sørge for, at sådan nogle ting her ikke sker igen, at man finder ud af, hvor ansvaret ligger for det placeret. Hvad er din motivation for, at du sidder her, og sådan hører jeg det i hvert fald, og forsvarer Nordic Waste og forsvarer Torben Østergaard Nielsen? Jeg forsvarer ikke Nordic Waste. De har den fulde skyld. Det, at det altså driver mig i den her sag, det er, at virkelig, virkelig mange almindelige borgere, politikere, at man diskuterer og har meninger om noget, hvor man ikke har dannet sig et ordentligt grundlag for, hvad det er, man har en mening om. Og det er altså pressen, at det fra første færd af har iscenesat det her ved at fokusere på nogle ting, at det er med til at give noget opmærksomhed, vældig stor forurening osv. Man har blandet det sammen, at jordrensning af giftig jord, at det har foregået i samme virksomhed, det har man blandet sammen med jordskred. De to ting, de har ikke noget med hinanden at gøre. Og det, på den måde så er det blevet malet op på et niveau. Og hvad skal folk gøre? Den information,
man danner sin mening ud fra, den får vi fra pressen. Og når pressen eller medierne, de giver en skævvinkling og kalder eksperter ind, som bliver framet osv., jamen så får vi den her stemning, som ikke hører hjemme nogen steder. Og selv politikere og ministre, som jeg hørte en juraekspert sige, det er jo rent pøbelsnak, det de kommer med, populistisk pøbelsnak. Der er masser af spørgsmål til dig. Poul Madsen får lige et mere. Ja, nu siger du, når vi så frem til, at du siger, at Nordic Waste har det fulde og hele ansvar for det, der er foregået. Og du har også sagt, at I ikke evnede og simpelthen gennemskue, at der var noget galt. Dermed må du jo også sige, at Nordic Waste har snydt jer, Randers Kommune. Det vil jeg ikke sige, og jeg kan selvfølgelig heller ikke sige, om at de evnede at gennemskue det. Men altså, havde de gennemskuet det, så havde de nok reageret anderledes, for de har ødelagt deres egen forretning. Nej, de har... Jeg føler ikke, at de evnede ikke at gennemskue det. Det er det, du siger. Og så siger du, at det er det fulde og hele ansvar, det er Nordic Waste. Dermed må jeg jo konkludere, at Nordic Waste har snydt jer i Randers Kommune. Hvordan snydt os? Ja, de har gjort nogle ting, som de ikke skulle have gjort. Det er derfor, vi står i den situation, vi er i dag. Nå, men altså i forhold til Randers Kommuner og i forhold til Region Midtjylland, der har de til fulde overholdt de vilkår, at det er for det arbejde, de har lavet. Så på den måde har de ikke snydt os. De har ikke haft kontrol over det, de har lavet. Det kan vi se nu. Det er jo tydeligt for enhver. Og det er deres ansvar, at de ikke har haft kontrol over det. Men det er ikke sådan, at det har været nogle vilkår i de tilladelser og godkendelser, de har haft, som at de ikke har overholdt. Og det er det, at både Region Midtjylland og kommunen har kontrolleret. Det er de stillede vilkår, og de har været overholdt. Godt. Så er der et spørgsmål fra Mette Bæk Nielsen her i studiet. Jamen, jeg kunne godt tænke mig at spørge, hvis vi nu kigger fremad, hvad tænker du som byrådspolitiker, der skal forhindre, at det her det kommer til at ske igen? Hvad har I tænkt jer at gøre anderledes, end I har gjort den her gang? Jamen, det er altså... Det er egentlig ganske banalt. Jeg tror ikke, at den vil blive givet en eneste miljøgodkendelse, ikke en eneste dispensation til placering af jord i råstofgrav. Undtagen af de mennesker, der sidder og behandler ansøgninger, de kigger på, er det et fare for et jordskred her. Nu er problemet i den grad på enhver strata, og så vil det blive håndteret, og det behøver man ikke lave lovgivninger for. Det er ikke den store kompleksitet i det her, det er ganske simpelt. Man skal have langt større respekt for at placere noget på noget glat lergrund. Og det kan jo se af den rapport, at eksperterne de kom med i går, at det skal stort set ingen hældning til, inden at skidtet begynder at skride. Og det har vi så lært, og det er nogle dyre lærepenge, men sådan er det. Jens Peter Hansen, byrådsmedlem for Venstre i Randers Kommune. Tak fordi du var med os. Tak fordi jeg måtte være med.